Jeg overlevede bitslaget fra Bodil. My lord, the question. Det er blevet fredag, jeg vil endnu en gang afbryde Disney Show med lidt underholdning fra diverse bloggere. Aftens afsnit vil omhandle tre YouTubere, som jeg er sikker på, vi alle sammen kender rigtig, rigtig godt. Men gør vi nu også det? Vidste du for eksempel, at vores første gæst i aften, Rasmus Brohave, er voldtægtsmand? Du bliver meget lidt slikpind. Stol ikke på ham, stol ikke på ham, stol ikke på ham, dreng! Nå, men ellers til daglig er Rasmus en meget flink dreng, som drømmer om at blive TV-verdens skønne dag. Og han er også et stort konkurrencemenneske, som man kan se her. Ja ja, så har du vist lige blært dig nok, hva'? Nu taber du den. Nu taber du den godt nok. Nu taber du den. Nu taber du den altså. Flot. Kun 6? Det kan jeg da sagtens slå med min fine ohøjkap her. How the fuck did you do this? I give up. Hvem var det lige, der fik den største orgasme ever? Nå, var det bare fangirls? Jeg troede, de havde PMS eller et eller andet. Men mine fans skulle også snart gerne være her. De er nok sent på den. Men anyway, Rasmus, kan du lige lave en cool transition over til den næste blogger, som er Stupidogårds? Hvad så, Christian? Jeg tror sikkert, jeg er sindssyg, fordi jeg kan filme mig selv og snakke til mig selv. Det skal du overhovedet ikke tænke over. Min mor kommer til et brasen ind ad døren og tænker, Christian, hvad fanden er det, du laver? Men hvis du graver dig ned i sand, som du gør der, hej, så tror jeg da nok, folk vil tro, du er sindssyg. Vi ses lidt til jords. How funny. Men er det nu også sandt? Du er så fabulous, Christian. Jeg ved godt, hvad I tænker om mig lige nu. I like you. Jo. Nu skal du ikke tro, du får mig i sengen så let, min dreng. Kæft, det her, det er ved at blive alt for gay. Du skal ikke blive ked af det, Christian. Så begynder jeg også snart at græde. Jeg tror bare, vi efterlader en tur i kiks hos Christian og hopper videre til den næste blogger. Den sidste, jeg vil fremvise i aften, er Spørg Kasper. Hans kanal går primært ud på, at man stiller ham spørgsmål. Så skal vi ikke give det et forsøg, Kasper? Hvorfor gør du aldrig rent? Jeg gider ikke at svare på de spørgsmål. You mad, bro? Kan du forstå det? Jamen, jeg kan ikke gøre for kakao. Hvorfor tror du ikke, jeg bare gerne vil have normale spørgsmål? Jeg synes bare, din dejlighed ser klam ud. Ja, okay. Din mor orker du sikkert heller ikke. Men kan du svare mig på, hvor mange du har været i seng med? Jeg har ikke været i seng med nogen drenge. Jeg mente godt nok piger, men okay, fair nok. Piger, jeg har seriøst ikke noget tal på, hvor mange jeg har været sammen med. Er det gået så vidt? Jeg gjorde det næsten hver weekend. Vil det sige, du er voldtægtsmand, ligesom Rasmus Brohave er? Pas på Kaspers kvarter, han kommer og raper jer i nat. Prøv at høre her. Man skal ikke give haters noget som helst, men det skal ikke, men jeg havde altså fucking meget, jeg gør! Kasper, rolig nu. Jeg er virkelig bange for at miste min popularitet og sådan noget. Kasper, stol på mig, når jeg siger, at folk ikke kunne drømme om at afabonnere fra dig. Jeg tror, jeg vil lade Kasper køle ned og sige tak til alle jer dejlige mennesker, der så med i aften. Nu var det jo ikke længe før det er juleaften, og der er tit mange, der spørger mig, Christian, hvad er det, du ønsker dig til jul? Jo, ser du, jeg har allerede det, jeg kunne drømme om, og det er at have en god mængde følgere, der stoler og tror på alt det, jeg laver. Men hvis jeg skulle ønske mig noget, så ville det at være ramt i 1000 inde på YouTube. Det har været min drøm hele 2013. Jeg ved ikke, om det er den her side, eller den side, eller herovre, eller hernede efterhånden, men der ligger i hvert fald et link til vores YouTube, hvor I kan gå ind og abonnere på vores YouTube-kanal. Og have en stor familie på 1000 folk vil være det bedste, jeg kunne drømme om. For jeg ser os alle sammen som en stor familie. Because I love you guys. Men i hvert fald, tusind tak for denne gang. Men pas nu på sneen der udenfor, og de glatte veje, og lad nu være med at være voldelig med jeres søsken. Hej hej!